Jeg hedder Bjarke Forup og kommer fra Delfingruppen i Skæring. Vi har fået en fantastisk spejdehytte herude i Sanddalen 36 ved Soring. Og vi er herude for første gang. Hytten er lige blevet indviet. Vi kommer herud i går og blev afleveret lidt længere op og går ned igennem skovvejen ned mod hytten. Og det er rigtig flot vejr, og solen skinner, og lige pludselig så ser man den her spritnye spejdehytte, som er vores, ligge foran os. Pigerne pisker ind, kigger rundt omkring, hvad er der spændende ting, og den er flot, og så videre. Og det første, vi selvfølgelig kigger efter os, det er også det der med bålpladsen. Hvor er bålpladsen henne? Den er her. Det hele er her. Vi har nogle shelters hernede foran mig, og vi har faktisk også nogle trætophytter, som hænger heroppe bagved og svæver i luften, som man kan overnatte i. Og det her projekt har været... Det har været svært at finde midler til det, men vi har været haft nogle rigtig gode sponsorer. Specielt en fond, Lokale- og Anlægsfonden, har støttet projektet med 1 million kroner, og hvilket vi er rigtig glade for, fordi det her det er lidt en drøm. Vi har altid haft en drøm om at bygge en rigtig flot, fed spejderhytte herude i Soring, midt ude i naturen, midt ude i skoven. Nu har vi gjort det. Vi sidder her i dag. Det er rigtig fedt.